Hej, Michael Blicher her. Jeg sidder i mit studie og er ved at færdiggøre musikken og også coveret til en kommende plade med bandet Ægteskab, som jeg har sammen med Mike Andersen og Eddie Jarl. Og i den proces, så har jeg siddet utrolig mange timer foran højtalere her i mit lille studie. Og tidligt i processen, så sagde Mike, at han havde købt nogle højtalere gennem Jesper Bo, som hedder PSI, som han var rimelig meget op at køre over, så jeg ringede til Jesper, og han kom ud og satte et par PSI 17 højtalere op, og det er altså virkelig et upgrade fra. Jeg havde sådan nogle Adam A7 i 10 år, og det er som om, at der er utrolig mange ting i vores musik, som foregår ude i nogle små sådan delay ambient ting, og de er meget tydeligere på de her højtalere. Jeg kan lige vise lidt måske. Sådan her kommer coveret til at se ud, når pladen kommer, og det er jo med de her herrer. Herover har jeg et nummer, som var første single fra pladen, hvor jeg bare lige giver et eksempel på et af de steder der, hvor jeg synes virkelig, jeg kan høre forskel. Det er sådan et sted som sådan noget her. For mig er der ingen tvivl om, at der er kæmpe forskel. Så thumbs up herfra.